Hej med jer, mit navn er Rasmus Byriel Andersen, og i den her videoguide vil jeg vise, hvordan man sætter et Apple TV-boks op med sin projektor. Det der er oplagt, det er jo, at når man sætter det sammen med projektoren, så kan man lige pludselig se alt det, der er på iPad'en trådløst over på projektoren. Så det man kaster, det man arbejder med på iPad'en, kan man kaste derover. Jeg viser lige, hvordan man sætter det op. Og det var det, jeg havde tænkt i den her gang. Først og fremmest, så skal der strømstik i den her. Og det gør vi ved at sætte, hvor er vi hen her, strømstikket i her. Det kan kun sidde et sted. Og den anden ende skal selvfølgelig i strøm. Den her ende. Gør vi lige. Og så skal man bruge et HDMI-kabel. HDMI-kablet ser sådan her ud. Sådan her. Det sætter man i Apple TV'et. Der. Kan I se? Der er kun et sted, den kan sidde. Og der står også HDMI. Så der er ikke så meget at tage fejl. Eller galt i byen. Den anden ende. Den her. Den skal sidde i projektoren. Og den tager vi lige op her. Der er også kun et sted, og der står også HDMI. Så, det vi skal have nu, det er, at vi skal lave et netværk. Det lyder lidt vildt, men vi skal dele et netværk. Og det gør man på en iPad eller en iPhone ved at gå ind i indstillinger. Og så finder man den, der hedder internetdeling. Der. Og den slår man til, og så skriver man en kode hernede. Hov, så skriver man en kode. Fordi at det, nu har jeg lavet, ved at lave en internetdeling, så har jeg lavet et internet. Man kan også, hvis man er heldig og har et netværk i huset, så kan man gå på den. Men nu har jeg lavet mit eget netværk, så kan I prøve det af. Så starter jeg projektoren. På tænd- og sluk-knappen. Det er der på enhver projektor. Det ser forskelligt ud fra andre steder, men det er stadigvæk samme logo. Den starter jeg op. Og så tager jeg min Apple TV fjernbetjening her. Den hedder menu. Der kan man ligesom gå tilbage. Og den hedder play. Her der kan man gå til siderne. Og inde i midten trykker man OK. Nu er jeg heldig, at den her projektor, den fandt den med det samme. Apple TV'et her. Så det man gør nu, tager den her med. Det er, at man går over her. Hvis den ser sådan her ud. Nogle gange kan den godt se forskelligt ud. Så trykker man hernede på til siden, så den står på settings. Nu er det lidt dårlig kvalitet. Nå, men jeg trykker OK. Jeg trykker på den i midten. Og så det kan være, at jeg skal tænde en lille smule lys, så kan det være, at den bliver mere tydelig. Det gjorde den. Og så skal jeg finde den, der hedder generelt. Så trykker jeg igen på OK. Og jeg skal ned på netværk. Jeg prøver lige så, at jeg kan finstille projektoren lidt. På den her projektor, der sidder der sådan en her. Der sidder tit sådan en, man lige kan. Det hjælper meget. Så trykker jeg Wi-Fi. Så trykker jeg OK igen. Sådan. Der var den. Så trykker jeg på den. Og så skriver jeg min kode. Jeg kan godt se lidt forvirrende ud, ikke? Lad os lige gøre sådan der. Og der kan jeg kan jo styre den her rundt ved at trykke til siderne, som jeg har lyst til. Og min kode er 1, 2, 3. Sådan. Og så nu har jeg valgt en lille væg at gøre det på her. Det kan være, det hjælper at gøre det derovre på døren. Så trykker jeg over på Submit herover, og så trykker jeg OK igen. Så det vi skal nu, som sagt, det er, at nu er den på netværket her. Apple TV'et er på, og så kan man sige, nu vælger jeg så at gå over på børnehavens iPad her. Og så vil jeg gerne have, at det der er på iPad'en kommer over på skærmen. Og det er jo det, der er det fede, det er magien.
du swiper hernede fra og så op, så kommer der et lille ikon hernede, der hedder AirPlay. Når du trykker på den, så trykker du Apple TV og skærmdublering. Hvis den ikke er slået til, så sker der ikke noget. Så er det stadig det samme. Men hvis jeg trykker på skærmdublering hertil, så kopierer den det, jeg har her på skærmen. Og magisk kommer det op på væggen. Så man kan sige, når Apple TV'et og projektoren bare står sammen, hvis man havde en fast plads til det, så ville du bare være at tænde projektoren, og så ville du bare kunne knalde det over for iPad'en. Og så ville du bare kunne bruge det, der er på iPad'en. Og man kan sige, det er jo det hele. Når jeg gør noget hernede, så følger det med op på skærmen. Så man kan sige, der ville det jo være oplagt til dialogisk læsning eller andre ting og sager, hvis man havde en video hernede. Det kunne godt være, der er noget, jeg ikke må vise. Det er der nok. Jeg prøver lige at kigge en gang her. Ej, det er der. Man kan sige, der er en masse ting her, jeg ikke skal vise. Men det kunne være, at jeg havde optaget en film. Jeg trykker på kameraet hernede. Og så kan man se her. Der legede vi en leg engang, der hed Kongens Efterfølger, hvor vi gik rundt med iPad'en, og så skulle de andre følge med rundt. Man kunne lave mange sjove ting her. Men hvis jeg for eksempel, nu leger vi lige at optage en lille film. Bum, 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 bum. Her der er et fint træ. Lalalala. Og så kan det jo være alt fra, så kan det være, nu har vi været på tur. Vi har været på en tur her i børnehaven. Og så, nu har vi været på en tur. Nu skal jeg lige styr på alle tingene her. Og så har vi optaget med iPad'en, og når vi så kommer hjem, så trykker vi play. Og så spiller det hele sammen. Det er det, der er det fede ved den her måde. Du skal ikke sætte noget sammen. Det eneste, du skal gøre, det er bare, at du skal tænde for projektoren. Når den er tændt, og Apple TV'et selvfølgelig, så skal du bare gøre det, jeg lige viste før, ved at trykke skærmen op hernede, og vælge Apple TV. Det er sådan, man, jeg tænker, i fremtiden, der er der sådan en her i hver institution, og så kan børnene dele det, de har lyst til, på den ene eller den anden måde. Det er sådan lige det, jeg vil vise, hvordan man sætter Apple TV'et op. Jeg håber, det har været brugbart. God dag til jer. Hej hej.